så er vi kommet til noget nyt og spændende ved Jens Winther Biler og MC, og det er noget, der hedder Zero. Og det er dig, der står for det, Jens. Det er det, ja. Ja. Hvad er det for en slags motorcykel? Jamen, det er en amerikansk motorcykel, som er elektrisk, kun elektrisk. Og det er ikke en motorcykelfabrik, som har besluttet sig for at lave en motorcykel, som så kan køre elektrisk. Det er en elektrisk motorcykelfabrik. De har aldrig lavet noget med benzin på. Nå, så det er slet ikke, den har ikke nogen arv i en benzinmotor? Nej. Slet ikke. Du kan sammenligne med på biltiden Tesla. Ja. Det er et firma, som er sat op for at lave elektrisk køretøjer. Okay. Det vil sige, at de har ikke nogen dårlige vaner med, at det skal passe, og vi skal lave det på en bestemt måde. Nej. Man har simpelthen bygget motorcyklen til at være elektrisk, og kun med det formål. Så alle skabeloner er lavet til det, kan man sige? Kun det. Den ser jo fræk ud, det tager vi lige nogle shots af bagefter, med køreegenskaber på sådan en. Altså her tænker jeg, vi skal jo til at tænke på noget andet. Før i tiden, så siger man, at man lige gør sådan her, og så kan man høre, om der er noget kubik bag. Ja. Hvordan måler man det ved den? Jamen det måler du, altså man kan sige, det er jo meget belejligt, at vi holder lidt op med, eller forsøger på at holde op med at bruge hestekræfter. Ja. Fordi vi ikke har så meget heste mere i trafikken. Nej. Men man bruger kilowatt. Ja. Og kilowatt er jo meget belejligt at bruge, når man snakker elmotor, såvel som forbrændingsmotor eller dieselmotor, hvad du nu gør. Så det er kilowatt, man måler i, og det er det, du får effekten i. Ja. Men, og det er jo, kan man sige, det er noget, du kan bruge til én ting, men du er så nødt til også at kigge på, hvad du har moment. Og der er elmotoren jo helt speciel, fordi du har alt moment hele tiden. Fra 0 af? Fra 0. Ja. Og det har du også, når du kører 80, så er det ligesom at starte fra 0 igen. Hvis du kryller gassen til, så flyver du afsted, ligesom om du starter fra 0 igen. Det lyder spændende. Det er det også. Du tilbød, at jeg måtte komme ud og prøve en tur. Du kan låne den og køre. Vi har pressecykler også, så det kan du gøre, hvis du har lyst. Det vil jeg rigtig gerne, for det er noget, jeg synes lyder rigtig spændende. Du skal bare passe meget på. Den er vanedannende. Ja, det er jo et godt argument. Og jeg hører, at I er leveret 3 i morgen, og jeg har fået skub i salget omkring den. Vi er selv meget positivt overrasket. Man kan sige, vi er klar over, at det har sådan en eller anden form for indkøringsfase, fordi folk er ikke særlig meget vant til det. Nej. Så vi startede i midten af juni måned 14, og vi har afleveret 14 sidste år, og vi har 3 stående nu, som skal ud og køre. Ja. Og så har vi lige, og det er, hvor vi først lige har fået taget fat på 15-modellerne nu. Okay. Så vi forventer os, at vi kommer rigtig fornuftigt af. Ja. Rigtig fornuftigt. Det lyder spændende. Meget. Held og lykke med det. Tak skal du have. Godt.
Du har 64 heste. Ja. Men, og det er jo, kan man sige, det er noget, du kan bruge til én ting, men du er så nødt til også at kigge på, hvad du har af moment. Og der er elmotoren jo helt speciel, fordi du har alt moment hele tiden. Fra 0 af? Fra 0. Ja. Og det har du også, når du kører 80, så er det ligesom at starte fra 0 igen. Hvis du pryler gassen til, så flyver du afsted, ligesom om du starter fra 0 igen. Det lyder spændende. Det er det også. Du tilbød, at jeg måtte komme ud og prøve en tur. Du kan låne den og køre. Vi har pressecykler også, så det kan du gøre, hvis du har lyst. Det vil jeg rigtig gerne, fordi det er noget, jeg synes lyder rigtig spændende. Du skal bare passe meget på. Den er vanedannende. Ja, det er jo et godt argument. Og jeg hører, at I leverer 3 i morgen, og jeg har fået skub i salget omkring den. Vi er selv meget positivt overrasket. Man kan sige, vi er klar over, at det har sådan en eller anden form for indkøringsfase, fordi folk er ikke særlig meget vant til det. Nej. Så vi startede i midten af juni måned 14, og vi har afleveret 14 sidste år. Og vi har 3 stående nu, som skal ud og køre. Ja. Og så har vi lige, og det er, hvor vi først lige har fået taget fat på 15-modellerne nu. Okay. Så vi forventer os, at vi kommer rigtig fornuftigt af. Ja. Rigtig fornuftigt. Det lyder spændende. Meget. Held og lykke med det. Tak skal du have. Godt.